velkommen til Projekt Z. I dag vil vi godt fortælle lidt om matchfixing, fordi det er blevet rigtig stort og udbredt i store dele af verden. Matchfixing det er en korruption, hvor du betaler sportsøvere eller dommere til at dømme eller spille på en vis måde. Derfor kan man også se på kampene og derfor tjene mange penge igen. Vi har sendt en af vores specialister ud for at finde noget mere om matchfixing. Hej og velkommen til Projekt Z. Matchfixing er blevet et stort problem i Europa, fordi der er mange sports og stort sportsniveau. Så derfor er vi herude ved FCN for en spillers udtalelse og mere fakta med emnet. Vi er nu på vej hen til spillerområdet og kontoret for at se komme i kontakt med en af FCN-spillerne. Den er låst. Lad os prøve noget. Der er stille. Der sker ikke noget. Måske skjuler noget for os. Hej. Vi står her ved receptionen nu, for at se, om vi kan få en spiller eller en medarbejder til at udtale sig om matchfixing. Nå, det vil det ikke svare på. Mystisk. Hej. Vi blev smuttet af receptionen, så snart vi nævnte ordet matchfixing, og alle andre døre er låst. Hvad kan det med betyde? Har FCN noget at gøre med matchfixing? Vi skal nok komme bundt sådan her sag. Efter alt det, vi havde fundet på FCN og matchfixing, vil vi nu være helt sikre, og derfor vil vi ringe til FCN's manager, som hedder Søren Johansen. Hej. Vi vil stille dig nogle spørgsmål angående matchfixing. Det er jeg ikke sikker på, at jeg kan svare på. Men vi vil nødt deres hovedkvarter for at se, om I rigtig matchfixet, og det tyder meget på det. Og hvorfor tror du det? Grund af, at vi var inde i jeres hovedkvarter, og så nævnte vi matchfixing, og så blev vi direkte smidt ud. Det er fordi, at vores mænd vil ikke have noget med matchfixing at gøre. Vi vil ikke have, at folk tror det, og vi vil ikke have, at folk de begynder at undersøge det, ligesom dig. Men der er mange rygter på, at I matchfixer. Prøv at høre, hvis du ikke vil grave din egen grav, så skal du lade det her være lige nu. Du skal lade være kontakt med os, du skal bare glemme alt om det her. Nej. Nå, han lagde på. Hvad kan det med betyde? Vi må komme til bunds i den her sag, og det tror jeg snart vi gør. Efter al vores efterforskning om FCN er vi nu kommet frem til et svar. FCN er medskyldige, så derfor har vi givet sagen videre til politiet, som klarer det nu fra nu af. Det var alt for Projekt Z denne gang. Vi har nu fået et eksklusivt interview med en fyr, der er blevet taget for matchfixing. Første spørgsmål. Hvorfor gjorde du det overhovedet? Klart for pengenes skyld. Jeg stod i stor gæld, og derfor så var matchfixing min største chance for at skaffe de penge, jeg skyldte væk. Andet spørgsmål. Hvor mange penge tjente du i alt? Jeg tror, jeg kom op på et par millioner i alt. Jeg kunne sagtens på en odds komme op og tjene de 500.000 bare på et odds. Tredje spørgsmål. Var det nemt? Det var faktisk rimelig nemt. I de lave ligaer, så de små hold, de var meget vilde med de penge, jeg ville give dem for at tabe en kamp.
Ja, det var meget... det var brugt til rigtig meget. Men denne person vil gerne være anonym, så derfor kan vi ikke afsløre hans identitet.